Hej og velkommen til Appleguiden. I dag der skal jeg vise jer, hvordan I sikkerhedskopierer jeres iPhone til iTunes. Det I starter med, det er at finde jeres USB-kabel, så finder I jeres iPhone, og så tilslutter I de to. Sådan. Automatisk vil iTunes åbne. Heroppe i hjørnet, i venstre hjørne, der vil I se et symbol. Har I tilsluttet jeres iPad, så er det selvfølgelig jeres iPad, der bliver vist. Det I gør, det er, at I trykker på ikonen her. Så kan I se, hvad for nogle data, der er på telefonen. Hvor meget plads den har, hvad for et styresystem den kører. Hernede, det er det, vi skal snakke om nu. Hvis du vil sikkerhedskopiere til din computer, skal du sørge for, at den står på denne computer. Du kan gendanne, hvis du har en tidligere en, men det vi skal gøre i dag, det er at sikkerhedskopiere. En lille bonusinfo. Hvis du er på wifi derhjemme, både med din computer og din telefon, så kan du sætte flueben i den her synkronisering med denne iPhone via wifi. Det vil sige, hver gang du kommer hjem, og computeren selvfølgelig er tændt, så vil den automatisk synkronisere med iTunes. Men det gør vi ikke noget ved lige nu. Vi sørger for, at denne computer er markeret. Vi trykker sikkerhedskopier nu. Vi vil gerne overføre de køb, vi eventuelt har gjort på vores iPhone. Det kan være apps. Det kan være musik. Så vi siger overføre køb. Er det første gang, du sikkerhedskopierer din iPhone i iTunes, så vil du opleve, at det tager lidt ekstra tid, end det gør i den her video. Det er fordi, at den skal tage al den data, der er fra telefonen, og lægge ned. Men næste gang du tager din iPhone og tilslutter, så tager det ikke lige så lang tid. Så overfører den kun det, at du siden første gang og så indtil anden gang har købt det, den overfører. Så lige nu venter vi på, at den er færdig. Den overfører de her køb. Det er noget musik fra gamle dage. Det er også godt. Sådan. Så er jeres iPhone sikkerhedskopier, og I kan trykke OK. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Synes videoen har været noget værd, del med jeres venner, like os på Facebook. Husk at besøge vores hjemmeside, appleguiden.com. Vi findes også på YouTube. Vi ses. Hej hej.